Hej og velkommen til Fablab RUC. Vi er lige flyttet til større, bedre faciliteter, tæt på HomeTech. Det her det er jeres laboratorie, det er jeres værksted. Her kan I komme og få hjælp til at bygge en fungerende prototype af en hvilken som helst teknologisk system. Der er værktøj, der er udstyr. Man kommer bare og går i gang. Det her er den computerstyrede fræser. Man kan tegne op i sin computer, og så kan man få det skåret ud. Det kan være tandhjul, bymodeller, møbler, huse. Det her det er laserskærmen. Det er næsten lige så nemt som at printe. Man tegner et eller andet i et 2D-tegneprogram på sin computer, og så kan man få det skåret ud i krydsfiner, plexiglas, tynde materialer. Det her det er en 3D-printer. Så man kan komme her og lære at tegne noget på sin computer i 3D, og så kan man få det printet ud i plastik. Det tager nogle timer. Her har vi BioFabLab. På RUC har vi udvidet FabLab-begrebet med også biologien. Så herinde kan man arbejde med bakterier og svampe, alt det våde laboratorium. En del af BioFabLab er drivhuset. Her har vi det hydroponiske anlæg. Her bor der nogle fisk. Vi fodrer dem ting, som mennesker ikke vil spise. De skider i vandet. Vi pumper vandet gennem nogle afgrøder, som så bliver gødet og vandet samtidig. Og så bruger man kun 5% så meget vand, som man gør med konventionelt landbrug. Her i bygning 37 er vi i gang med at flytte ind med nogle af de større, lidt mere ambitiøse maskiner. Så her er en lille filial, hvor hvis man gerne vil bygge et eller andet stort eller laserskær i metal, så kan man komme herover og gøre det.